Fernando, vores kapter, gerne er muskov. Er der også med den her? Fokka serien er med. Fokka serien er med. Tak, du skal. Ja, bra, så du går. Vakka, bra, bra. Ja, så er jeg gummage, bra, det. Jo, bæk, lige ud, der tæller. Tak, bra, bra. Bra, bra, bra.